Hej og velkommen til Freeware Prison. Make the ground shake. Det her det er så Prison. Det er Freeware Prison. Det er faktisk en hop. Men nu skal jeg rundvise, og jeg vil komme til at lave en serie herindefra. Så det kommer til at blive hygge. Først så ser vi lige, det er så burger kit og blomme kit, og det kan man købe i Askers og Baje. Købe kits og rangs og keys. Her er der alle dem, der donerer. Der er en masse søde mennesker. Her er der shoppen. Her er der, det er spawnen, det her hvor man starter. Så står lige lidt info. Her er ulovlige ting. Der er det her. Der er lidt sjove ting, men never mind. Her kan man ranke op for 55.000. Her er der mere shop. Her er der et kit trigger. Det tror jeg også er noget YouTube-fis. Eller noget bye-fis. Herover er der en YouTube-channel. Og der er flere YouTube-channel. Her er chancen. Det er, hvor man kan vinde jackpot. Og jeg ved ikke lige, hvad jackpoten er på. Men det skal man da til at gamble lidt herinde. Og herhenne, der har vi sådan nogle træstammer, der falder ned. Hernede er sugarcane farmen. Jeg kan lige gå ned og se, hvor stor den er. Der. Og den er rigtig stor. Virkelig stor. Så går vi lige ned igen. Og det er faktisk en hop-server med KitPP også, og en anden server. Så jeg kommer nok også til at lave video derinde. Og her er der Café Svane. Jeg ved ikke lige, om man kan åbne det med. Nej. Det er så bare en café, hvor man kan hygge. Og her er der sådan en parkour op til det her sted, hvor man lige kan stå og campe måske. Her er der en til YouTube-channel. Og herinde er jailet. Det er ret stort prisen, så der er også ret mange inde, kan lige se. Cirka nu, og der plejer at være flere inde. Okay. Og der er et juletræ, for lige at holde julestemningen. Masse skilte. Går vi lige frem hen til minen. Det her det er så minen. Der er også en donator mine, en trigger mine. Og den er ikke fordi den er specielt OP, det kan jeg meget godt lide. Og den er rigtig sindssygt stor. Og her er der nogle YouTubers igen, hvis jeg ikke allerede har sagt det. Her er der nogle hyggelige celler. De er faktisk ret godt lavet med det der sukkerstykke. Og herhenne er der flere celler, og flere celler heroppe selvfølgelig. Og ja, og I må selv finde black market, fordi det kan jeg ikke lige. Det må I selv lige lede efter. Og jeg synes altså, det er en mega fed server. I kan altså bare skrive, hvis I helst vil have, at jeg spiller ind på deres prisen, deres KitPP, fordi jeg bliver YouTuber på prisen og YouTuber på de andre. Eller lidt på de andre. Så ses, boys and girls. Ha' en god jul.